Torsdag morgen landede en astronaut med egen autocamper på parkeringspladsen foran Silvan. Kort tid efter satte beskæftigelsesminister Inger Støjberg også sin stilethæl på fast grund i industrikvarteret. Borgmester Ole Bjørstorp tog imod. Jeg kunne godt forestille mig, hvis man havde sagt, at man kunne blive astronaut i den her kampagne, at så var der nok lagt an til lidt samråd i Folketinget. Jeg tror nok, at der var nogle kollegaer i Folketinget, der godt kunne tænke sig, hvis jeg skulle forklare, hvordan det lige skulle sættes i verden. Noget andet er faktisk, at da jeg var barn, og når jeg blev spurgt om, hvad vil du så være, når du bliver stor, så sagde jeg altid astronaut eller politiker. Nogen vil så mene, at jeg faktisk har bly i skoene, ligesom så en astronaut. Men det blev altså så politiker. Det er beskæftigelsesregionerne, der skyder kampagnen i gang for at få flere til at blive voksenlærlinge. Kampagnen siger jo, at der næsten ikke er nogen ufaglærte job tilbage i fremtiden. Er det meningen, at folk skal opfatte det her som sådan en skræmmekampagne? Det er bestemt ingen skræmmekampagne, men vi har også set realiteterne i øjnene, og realiteten er altså bare den, at der er færre og færre ufaglærte jobs. Sådan ser verden jo ud, og vi ved også, at vi i Danmark kommer til at skal leve af faglærte hænder og kvikke hoveder. Og derfor så er det altså vigtigt, at vi får kombineret de to ting. Men derfor så er det jo også helt afgørende, at vi også giver muligheden for, at man så kan komme i gang med at få sig en uddannelse, hvis man nu ikke fik det, da man var helt ung. Kampagnen retter sig mod folk, som arbejder som ufaglærte, men også mod arbejdsgivere, der skal gøres opmærksom på, at de kan få økonomisk tilskud til at ansætte en voksenlærling. Der er 200 fag at vælge imellem. Det kan være svært at komme igennem sådan en lærlingeuddannelse, hvis man er svag læser. Er der nogen af dem, som man ligesom kan samle op også med den her kampagne? Vi er faktisk af flere omgange sat penge af til netop læse, skrive, stavekurser og regnekurser, fordi at der er jo faktisk omkring 16%, der forlader folkeskolen den dag i dag, uden at kan læse, skrive eller regne på et niveau, der gør, at man kan komme videre i uddannelsessystemet. Og det bliver jo nødt til at gøre noget ved. Vi ved også, at det nogle gange kan være lidt svært at overtale lige præcis den her gruppe til at komme tilbage på skolebænken. Så derfor så skal man altså være ret kreativ. Ja, jeg hedder Moonwalker, fordi det kan jeg nemlig også. Skal vi alle sammen være astronauter i fremtiden? Er der slet ikke brug for nogen, der er rigtig, rigtig gode til at feje et gulv? Der er rigtig meget brug for nogen, der er rigtig, rigtig gode med en hammer eller en sav, eller er gode til at sætte skruer i. Så faktisk noget af det eneste, man ikke kan blive som voksenlærling, det er astronaut, og det er derfor, han går rundt her.